Hammel er en centralt beliggende by i Østjylland, Østjyllands hjerte, som vi plejer at kalde det. Den har kort køreafstand til alle de store byer i området. Aarhus, Randers, Silkeborg, Viborg. Der er ikke mere end en halv times kørsel til de byer. Super foreningsliv. Vi har 3 store haller, en fjerde på vej. Vi har tennisklub, cykelklub, golfbaner, så der er alt, hvad hjertet begærer. Prisniveauet i Hammel er markant lavere end de andre byer i omegnen. Vi har rigtig mange fra Aarhus, der flytter ind til Hammel. Man kan få en stor villa, hvad en lille lejlighed koster inde i Aarhus, så der er mange, der vælger Hammel. Butikken er centralt beliggende i Hammel, på Østergaden. Vi er 3 ansatte. Der er mig, der er Pernille, der er også ejendomsmægler, og der er Lotte, der er sagsbehandler. Vi sælger primært villaer, men vi sælger faktisk hele paletten. Vi har alt fra små hobbylandbrug til lidt større landbrug, også dog uden dyr. Vi sælger helårsgrunde, vi sælger rækkehus, andelsboliger, så vi har faktisk til alle behov. Vi er den største mægler i Hammel. Vi sælger cirka hver anden bolig i Hammel og omegn, så det er vi rigtig stolte af. Vi har en super kundetilfredshed. 4 ud af 5 vil anbefale sine naboer at sætte salg ned ved os, så det er vi jo rigtig glade for. Når man er ejendomsmægler, så møder man køber og sælger, når de skal til at træffe en af deres vigtigste beslutninger her i livet, nemlig at købe fast ejendom. Og det er et stort ansvar, men et ansvar, jeg rigtig godt kan lide at have og hjælpe folk videre. Det betyder meget for mig, at folk er tilfredse, og alle oplever, at det er en ordentlig handel, man kommer igennem, så vi har det godt med hinanden bagefter.